Pas godt på dit hjem. 7 gode råd mod indbrud og tyveri. Sørg for solide døre, vinduer og låse. Hvis du vil sikre dine vinduer bedre, så kan du eftermontere envejsskruer eller sikkerhedsskruer i glaslisterne, så vinduerne ikke kan åbnes udefra. Monter eventuelt en ekstra lås på dine døre. Køb og installér en tyverialarm. Alarmer, der er koblet til en vagtcentral, har en præventiv effekt og kan skræmme indbrudstyvene væk, fordi lyden stresser, og fordi tyven ved, at der inden for kort tid kommer en vagt. Brug lyssensor og tænd- og slukure. Udendørslamper med lyssensorer kan være meget effektive. Få hjælp af dine naboer. Få naboen til at tømme post, rydde sne og bruge din skraldespand. Hjælp hinanden med at holde øje og indgå eventuelt en nabohjælp-aftale. Parker en bil i indkørslen. Sørg for, at der holder en bil i indkørslen eller foran dit hus. Bilen får det til at se ud, som om der er nogen hjemme. Dokumenter og mærk dine ting. Tag billeder og mærk dine ting, så de kan genkendes, hvis de bliver stjålet. Vær forsigtig på de sociale medier. Undgå opdatering på de sociale medier, der fortæller, at du ikke er hjemme. Pas godt på dit hjem. Er du i tvivl om, hvordan du er forsikret? Ring til Alka på 70 12 14 16.